Her er et vue ud over Plan B-haven. I bund og grund er den jo ikke meget større end en gennemsnitlig dansk kolonihave, og det er faktisk helt med vilje, fordi vi ønsker at vise, hvor stor en forskel man kan gøre for vilde bier på selv et meget lille areal. Så i dag vil vi prøve at gå en tur rundt og se på tingene. Og vi starter herover på nordsiden, hvor der står lidt reps og lidt hindbær. Og ellers så er der faktisk brumbær hele vejen på nordsiden af vores domicil. Og brumbær, det er jo en dejlig plante, der gerne vil gro, hvor det er lidt skygget. Og det er der ikke så mange af biernes planter, der gerne vil. Og den blomstrer så længe, fordi selvom at den simpelthen har så mange brumbær på allerede, så bliver der ved med at komme nye blomster. Og det er jo noget, som bierne de er rigtig, rigtig glade for. Så herover der summer det altid af liv. Svigerfluerne er også glade i øvrigt. Og henne på hjørnet, der står guldskovranke. Den er egentlig plantet over på østsiden, men den har altså syntes, at den ville kravle rundt om hjørnet. Så nu er de fleste blomster på nordsiden af domicilet, men det må de som end også gerne være. Hvis vi så prøver at gå herover på hjørnet, så er det her et vue ud over det, vi kalder skyggehaven. Det er det eneste sted i Plan B-haven, hvor der er lidt skygge sidst på eftermiddagen. Ellers så ligger det hele faktisk i fuld sol. Så her står der altså nogle af de planter, som ikke decideret insisterer på tørt og næringsfattigt. Ja, der kører mange biler herude, og traktorer, og veteranbiler, og motorcykler, og bukknallerter, og det hele. Og det skyldes jo, at man kan sige, at vi ligger på det, der hedder The Scenic Route i Jægerspris. Men det er bierne ret ligeglade med. De er bare glade for at være her. Så prøver vi at gå hen langs vejen her. Og det gipper nok i nogle haveejere, fordi der er meget af det, man kalder ukrudt. Og det er jo ikke ligefrem orden, der hersker her. Det man kan sige er, at vores have, den ser jo forskellig ud. Efter hvad for en sæson det er. Faktisk så ser den forskellig ud fra den ene uge til den anden. Noget blomstrer af, så begynder der noget andet at blomstre. Og sådan er det faktisk hele sæsonen igennem. Nu kommer vi ind på noget lidt mørkt, et lidt mørkt område her, fordi det her, det er jo vores pilehegn. Vi vil ikke undvære pil i haven. Det er en rigtig vigtig blomst for årets tidligste bier. Men den skal selvfølgelig skæres ned, fordi vi ønsker ikke sådan en mørk have. Men altså nu er den afblomstret, og så bliver den skåret ned inden næste forår. Og så kan vi prøve at gå ind igennem hovedindgangen, hvis man skal sige det sådan her. Og der kommer vi så hen til det, der gror op af husets sydside. Og så kan vi prøve at kigge på den høj, hvis man skal kalde det, som vi har inde i midten af haven. Hernede har vi noget mere, der er bare puttet ned i vores tunge lerjord her, og der er et lille vandbad og en gammel murebør, som er rigtig, rigtig tør, og som bladskærbierne faktisk rigtig godt kan lide at lægge æg i. Men vi bevæger os ned af sydsiden, og her er vores nyeste skud på stammen af et murstenshotel. Det er så småt ved at blive taget i brug, men det er altså det sidste. Om bagved hænger det ældste vi har, og lidt længere henne der står det, der blev lavet sidste år. Det vi kan glæde os af lige nu, at nu er monardaen jo sprunget ud, og der er fyldt med farvegåseurt, som også er omsværmet hele tiden. Her står der lammeører.
Og så er der en af vores meget, meget store staudelatyrusser. Og ellers så er sydsiden jo besat af vores bioteller. Og der er forskellige beplantning nedenunder, og så bliver der sået frø. Hvis vi prøver at gå herind, så kommer vi hen forbi det, vi kalder stenbedet, som skulle være beplantet med små planter. Men i år er der altså rigtig mange af den høje, ensidige klokke, som har synes, at her skulle de gro, og det får de lov til, og så kan vi flytte nogle af dem i løbet af vinteren, og det samme gælder faktisk mandstroen, som vi også synes er for stor til at stå her. Det, som er formålet med alle vores høje, er jo faktisk, at vi prøver at holde sydsiden lettere fri for beplantning. Og det er på grund af jordbierne. Fordi jordbierne skal have nogle steder at lægge deres æg, og de vil rigtig gerne have varm, løs jord. Nogle af dem. Så det sørger vi for, og det går vi faktisk ret meget op i. Den har været meget smuk i foråret, vores vårfladebæl. Men ellers så her et vy ud over stor tusindstråle med præriesolhatten i baggrunden. Og her står Klæbrig salvie, som allerede er begyndt at blomstre. Der er noget mere af staudelatyrus. Der er noget moskuskatost. Og i år har der altså fået lov at gro massevis af tisler herover, hvor vi er ved at skulle anlægge en ny høj. Og det samme gælder den store knopurt. Det her er vores ældste høj i haven. Og som I kan se, så det der med at holde sydsiden fri for beplantning, det holder ikke her. Der skal i hvert fald luges noget seriøst, hvis det skal foregå. Men som sagt, orden er jo ikke det, vi går mest op i. Og så vil vi bare lige pointere, at der er simpelthen så mange sommerfugle her i haven også. Foruden bier. Og svirrefluer og græshopper og edderkopper og alskens ting og sager. Og så kommer vi lige ind og runder den nyeste høj, vi har i haven. Den største, som ligger midt i. Og der står på øst, nord og vestsiden af den er der beplantet. Og indtil videre er det altså lykkedes os med at holde sydsiden nogenlunde fri. Men den er selvfølgelig kantet med blomster, som afløser hinanden hele vejen igennem sæsonen. Det var et syn på haven. Det her, det er ikke noget, I ikke kan lave derhjemme. Det behøver selvfølgelig ikke være i den her skala. Men vi håber, I har fået opfattelsen af, hvor meget man faktisk kan gøre på rigtig, rigtig lidt plads. God fornøjelse.